Har du bedre, eller hvad gør du? Jeg filmer dig. Hallo, lad lige manden bygge sit øltårn. Jeg er lige manden mit dækslag, hvis skal, mens han gør det. I øret. Jeg kan lide det. Det er Mads, det her. Jeg kan lide det, mand. Jeg kan lide det. Og Mads vil også være med. Mads. Prøv at vi sidder klokken nu om den anden nytårsdag. Han prøver at bygge et øltårn. Vi har drukket sådan hæftigt om morgenen. Og han prøver at bygge et øltårn. Hvad er vi på? Vi er på 33 timer. Omtrent 40 timer i træk i sprut. Hvor galt kan det gå? Prøv at kigge på det her. Never drink. Det er argument nok. Vi keder os ikke. Det er bare sådan et eller andet. Prøv at drikke med, at han kæmper for livet. Hvad har du i halsen? Hvad har du i munden? Der er savrobis. Der er savr på den. Gizmo, forklar hele din far, men han er fucked. Han kan ikke klare det. Vi skal i gang med spiritus. Ej, jeg rager mig i røvhullet. Jeg er nødt til det. Det er bare et overlagt mål, Tobias. Så knalde dig. Kom nu for helvede, gør noget seksuelt mod ham. Han vil rave på mig. Hvad laver han? Hvad laver de, Joden? Der er lidt for meget pik på lige nu. Hvad laver I? Tag nu sammen, mand. Stå stille. Hvad laver I? Jeg tror, at Nalle prøver at tage over. Nej, bygger Nalle mit øltårn nu. Hvor er det? Nalle er ikke kok nok endnu. Hun bygger øltårn nu. Man skal minimum have et promille på 5, før man må bygge øltårnet. Ja, skal minimum have et promille på 5, ellers må du ikke bygge øltårn. Lad mig give os skalster. Det er så godt, mand. Altså, det er hvad jeg er kogt. Og børn, hvis nu så ser det her på YouTube, så er det ikke min vilje. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Det er jeg styrt siden 15. Det er ikke så godt. Jeg tror faktisk stadig den optager. Jeg står ved Shave. Det var Mads. Det er Mads. Det er Mads. Hvis I kan stå på Nørrebro, så skal I bare råbe, Mads, så kommer han. Og ved du hvad? Stive nipples. Hvis I nogensinde har brug for at få skåret glas i et vist mål, så ringer jeg bare efter ham. Prøv at se værktøjet. Jeg skal bare se den anden med til, det er frygtsomt. Det går lige igennem, mand. Det er en glasskærer og en diamant. Det kan ikke komme igennem, det er et ord, mand. Det er kvalitet. Og nu står Tobias bare og filosoferer sit liv. Han er slet ikke klar over, at vi andre begynder at lyne ned lige om lidt. Vi har faktisk været sprudt i 32 timer nu. Hold nu kæft, vi er ikke langt om endnu. Ja, vi har været på sprudt i 32 timer nu. Prøv at Vi er sprudt nu. Der er stadig lys i den. Øj, vi optager! Okay, skid! Øj. Vi lever! Sådan er din hjerne på 32 time i sprut. Den er frossen. Den er rigtig meget frossen. Det er slåsjejsøl. Slåsjejsøl. Lop, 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 lop. Sådan drikker en mand. Kan de tage lidt mere op, mand? Der er ikke mere i den, mand. Nalle, hun er kok. I skal være så gjort, men du bare ikke op til, at det er jo galt. Blaze of the fuld. Mads, det kan du godt finde ud af. Ja, det kan vi godt finde ud af. Skal vi ikke bare gøre det nu? Øltårn. Når det bygger det for jer, mand. Hvorfor har Nalle taget tøj på? Hvorfor har Nalle tøj på? Hvorfor har Nalle tøj på? Hvorfor? Hvorfor har Nalle tøj på? Alle sammen nøgen! Det er i orden. Alt med Y-kromosomer skal være mindre påklædt i denne lejlighed. Du må også skille mig på et eller andet punkt. Jeg tror, det er mig uover Nalle har de bedste patter. Jeg står bare fatter, og jeg står så og pæver på maven. Hvad er det for noget? Hvad er det for et hus op på? Altså, så hvis I forsvar, jeg tror, så godt, jeg skal have glas.
Uden pis. Prøv at se det der. Det græder jeg over. Sammenlign med det her. Sammenligne. Så er der bare glas her. Prøv at se, om der er sådan små knopper til at tage det ekstra krav. Og det er rigtigt. Det er alle skamkanter. Ja, det er bare efterprøvet. Der er ikke nok balkamel i luften. Vi skal Prøv at se til. Det her, det er Milfisk 3000. Milfisk 3000. Ja. Prøv at se. Min næsebor, ikke? Men prøv at se det der. Det er bare et tilfælde af fucked. Det er ikke normalt. Og ham der, det giver sig ikke kommentere. Det der, det er bare umuligt. Gizmo, du skal også være med. Gizmo, du er ikke gæmme altid. Husk børn lille. Gizmo, du er 4 år. Du er stor nok til efterhånden at være med. Gizmo! Lad lige hunden drikke øl af gulvet. Ja, men jeg prøver at filme ham. Husk børn lille. Når I får en julegave af kunder, så drik den. Prøv at lukke den op og tage en tår af den. Nu må du lige gøre umage. Mens jeg får pik på hånden. Du kan også godt... Det er i orden, jeg tager det tilbage. Aha. Ja. Hardcore. Det værste er, at det ikke er den eneste gave, Tobias har fået. Stærk tobak. Stærk tobak, gang. Nu er den tom. Nu er den tom. Den er tom. Ved du hvad, der ikke er tomt? Hvis man gør sådan her. Hot and sweeten er tom. Selv i busken. Selv i busken. Ved du hvad, vi voksede i går. Prøv at se her. Det kan man kalde... Så hurtigt vokser det. Det kalder man krobisk vækst. Ja. Det vil Roundup gøre. Nogle siger det affugter os fra ting ihjel. På mennesker virker det omvendt. Ja, på mennesker virker det omvendt. Det er bare hjernedød superrødning til håret. Bare hvis du er ved at blive skaldet, så smører der ind i Rodalon. Tobias det er Tobias' computer, der musikken kommer fra. Og hot and sweet. Ja. Skarsi. Hvis du så bytter ud, ikke? Nej. Så er der gajol. Ja, men jeg kan ikke lide gajol. Jeg kan godt lide typisk peber. Du kan godt dele med os andre, så kan du godt lide gajol. Men jeg kan ikke lide det. Nej, fordi... Jo. Nej, ikke mere. Ej. Gajol Pestil, hende kan jeg ikke lide. Gajol Pestil. Ja, jeg kan godt lide... De andre kan godt lide noget andet. Hallo? Det kan godt lide Hallo? Nej, ikke gå derned. Mads, hjælp mig lidt. Ikke gå derned. Jeg er ikke nybarberet. Det går jeg ikke med til. Jo. Det går jeg ikke med til. Nej. Du behøver ikke være nybarberet. Du behøver ikke være nybarberet. Prøv at se her. Prøv at se det her. Det er noget til folket. Prøv at se her. Ja, så skal du drikke den der. Nyd alkohol. Mads, stå lige stille. Tobias står og siger på bånd, han gerne vil have noget af den der. Se her. Nyd alkohol med måde. Det står der sgu. Ja. Så pas på, Hvordan kan man nyde alkohol? pas på, hvad I drikker. Så I bliver fucked up. Tobias vil illustrere, hvordan man drikker sådan en med måde. Det tror jeg. Jeg tror, at Tobias gerne vil illustrere for jer, hvordan man drikker sådan en med måde her. Tobias. Fuck, jeg vil gerne vide, hvordan man... Vodka tilsat ægte tyrkisk peber. Ja, fuck den Hvordan der. kan man nyde alkohol? På 32. time. Må jeg godt lige drikke min øl? Nej, du skal hvile for mig. Nej. Hvordan man ikke må drikke sådan en der. Hvordan man ikke må drikke sådan en der. Hvorfor skal det gå ud over mig nu? Fordi det var dig, der sagde det. Jeg kan ikke se noget, hvad det er lys på. Au. Det er også til at stadig. Jeg bliver få. Hvor er den henne? Hvor headbanger stadig? Jeg bliver phone slappet. Hvad er det for en album? Der er nogen, der gider skåle. Mads. Jeg headbanger stadig. Jeg headbanger. Hvad er det for en af dem? Der er også Asfalt. Asfalt, det er en klassiker. Løgn. Asfalt. Analfabet, det er da en klassiker. Ja, det er så bare ikke den, du sætter på. Det er en billig app, du sætter på, ikke? Så du bare sige for mig alfabet? Ja, Nej, så kan du bare sige. Nej. Kan man snakke om analfabet der? Hvorfor stærker I skrue en lille smule op? Du skal bare skrue Hvorfor på er det bas. den, som ikke er nøgne? Det er faktisk et godt spørgsmål! Hvorfor er vi ikke nøgne? Ja, nu tøjet. Også Mads. I kommer til at have 2 hænder. Og det er sidder bare på virker. Så er det junkie. Nej, det er bare junkie. Du sidder bare og ryger joints. Øj. Og det er ikke andet, jeg Telefonen har en levetid på 2 år. Hvis det er så bliver, så har jeg en levetid på ½ år. Det vil sige, at jeg kan snakke med den. Og nu! Jeg bliver fuldslappet. Du er så personlig. Kan du? Ja, du savler. Oh shit. Du var helt skæmt, men vi savnede.
Det kan godt være, du føler dig wasted, men prøv at se det senere, og vi laver en volume 2. Det er godt nok. Tobias er skudt. Masser der. Jeg er her. Prøv at gætte, hvordan det går.